meget godt. Så må man sætte ligesom synge. Ja. Synge. Kom væk med dig. Hvad er det der? Hvad er det for afslap? Wake up. Total. Er det ikke sådan en sludsang, det der? Er det ikke sådan noget? Det er en sludsang. Ja. Den lyder ligesom det. Du ved godt, den er rigtig fed. Er du sjov derhjemme? Lige præcis. Er du sjov? Ja, det er noget. Er du været sej, eller hvad? Bebo Pinarde, Pinarde Kultumine, Gosanate, Gotachi Gosanatine. Ja, hold lige lige. Ja, men du skal forbi 16 McDonald's, mand. Så kan du ikke se det. Det venter på en burger. Nej, det er ikke muligt. Stop her med den der skov der, men det er rygt. Hvad? Ved du, om det er sygt? roadtrip. Jeg spiller på min kibali. De holder 130. Vi kan godt klare 180. Ikke den her sang, der tæller. Den er fed. Selv 30. Det er underholdt det her med det her bag. Der er sådan en skydning, det der. Shut the fuck up. Yeah. Var det Nico Jake? Fortsæt. Ham der er helt irriterende, ham der sprød, han er helt... Det var det der Læs for helvede. Jeg ligger op selv på det. Altså, det er ikke op ved Aarhus, det her. Det tætter, ikke? 30 kilometer på Aarhus. Men det tætter. Ja. Det ligger i midten, Kim. Ja. Altså, skal vi ikke installere sådan en webcam her, for at din bil, sådan, så vi kan op til bilvejen? Jeg har installeret sådan en. Og så om det der på nettet, så vi kan se. Altså, vi giver selv et sms. Sivand skriver. Det er super pækt, mand. Sluk den telefon. Så kan jeg lige dumme. Han var stor hovedet, men det kan ikke være sådan en skærm. Hvad skal vi give det, mand? Han bruger ikke være i min skærm. Jeg spørger på det, hvad sker der med dig, mand? Så lige lidt, hvordan har du det for noget? Så skal jeg ikke miste en møde om det. Fortsæt skal vi møde om i dag, hvad? Ringer du stadigvæk til det der? Hvad? Ringer du stadigvæk til det der? Alle er kommet ud med. Hvem er Mohammed er kommet ud, og Chris er kommet ud, og Khalid er kommet ud. Jeg har... Hvad? Hallo, der er nogle flinke mennesker, forstår du? Jeg mødte ham der Chris, og du ved, jeg snakker bare med dem. Nej, jeg siger dig bare, ham der skal hente, I skal spille bordfodbold, eller ikke bordfodbold, det der indendørsfodbold. Jeg siger til dig, det er klasse. Koran, jeg sætter 1000 kroner på ham. Mod dig, 1 mod 1.
Og han giver dig, at du fyrer, I spiller til 3, og han siger, at du fyrer 2-0. Jeg kan sagtens selv på det. Miki, du er helt væk. Hvad siger du? Miki. Jeg tænker på, at jeg tror, Miki. det herfra. Kæmmer. Du kan ikke have en sol, man kan ikke have en skærm. Det er en flot skærm, det der. Du er helt væk, mand. Det er galt. Jeg sidder med, hvad siger den her videoklip, han tænker på, hvad siger du med hans søn? Hvad? Du har bare damehormoner i dig. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Du har mange damehormoner i dig. Ja. Stop. Prøv her. Når vi ser den her klip, han bliver ked af det. Han tænker på, hvad der sker i min søns hoved. Forstår du? Nej, men han tænker på, hvad er nu galt. Ja. Jeg har kraftet med trollet inden. Vi skal der for den. Vi roadtrip. Forstår du? Ja. Ja, sådan der kan jeg forstå det. 24 timer. Ja, det er jeg også. Ja, det er også noget, jeg ikke tænker. Jeg ved den meget her. Ja, det er sådan navn, mand. Nej, det var 18. Jeg kan ikke, hvor stor hun kommer til at med telefonen. Hvad? Hvor stor hun kommer til. Hvorfor? Optager du der? Ja, jeg har optaget en 100 klip eller sådan noget. Prøv at se. Det er jo dobbelt. Ja. Lige sig farvel. Det er sødt ting.